det der til mig? Hold din kæft. Ja, jeg holder din kæft. Hold din kæft først. Jeg sørger, det er dig, der lige er bøs, eller hun er sjov. Det er rigtig nok her. Vi don't må filme det der. Rækker dig over. Ja, det prøver du bare. Nej, det har I i hvert fald ikke. Ej, til dig. Det tror jeg i hvert fald ikke. Han griner hver dag. Ja, det gør det, han gør. Hvorfor gør han det? Du bander op, du generaliserer folk, og så når du kommer til dig, og så når du kommer til dig, det er dig, der skal fjerne dig. Du er ikke smart. Jeg er smart. Lad være med at spille dum. Lad være med at spille dum. Lad være med at spille dum. Du fucking... Du er ikke smart, du har din kæft. Hallo, skyld jer nu. Hallo, ring. Vi har video det der, hvor I krænker os. Og kommer og truer. Nu prøver I så på at forme og pæne efter dig. Der er ikke troet, det ikke Kom her, mand. Det er ikke at tro at sige, du former og pæne. Det der på mødrene, de burde være mor. Føj. Ja, du er i din ansigt, mand. Din ansigtsoperation, mand. Good, so start me. Be good at start me. Hvad sagde hun? Ja, vi bare skulle gå. Hun afviser os. Ham der, han tjener kassen om dagen. Men jeg fik jo ikke lov til at høre. Hej, Marke. Hej. Tak, Henrik. Tak, Marka. I love you. Det var meget værd. Du prøver bare. Hallo, ansigtet var ødelagt i Hold forvejen. din kæft. Hej, Marka Bakker. Kan du godt gøre det bare? Ja, jeg kan godt Ja, det gør du godt.